det her i år solen. Måske den på den morgen. Rød bestemt. Jeg starter. Det vil jeg gerne. Det er bare lov. Ja. Hvor går du? Det er godt. 20. 21. 22. 4. Ole 6. 6. Det gør du ikke. Aksel, 14. Thank you.
¿Sol? ¿Saíste? Eso. Six. Seisten. Doğru çocuk. Six of four. Axel, hältst fest.
And that's it. So I was at the, yeah, I got to. How can you get beat you for the guy? Det er hullet under. Ja. Vi sparer venstre hånden lidt. Nej. Jeg tror, jeg tager six of her. Fifty-six. Six.
76. Hvordan kommer det her? Det er ikke dårligt. 22.
64. Det er nogen lang. Tak. 96. 200. 22. 34. 234. Og mulighed for pause. Nej, lige meget. Jeg tror, vi skulle have en hygge før. Jeg
på det. Ja, tak. 52. Jeg skal have det. Tak. Ej, det er sgu. 28. Lennart, 52. Den ligger fandme dårligt. Hvad er skat og grejder, ikke? Ja, tak. Snit for det røde. Der var rødt. Hvor er det trådet? Ja. Godt så. 16. Jeg forstår den. Nej. Yes. Otte.
74. Stop din røde satan. Godt. 84. Fem til Axel. Sejsten. Ole, 24. Good.
22. Ja, det er skudt givet, Joe. Det er skudt. Ja, ja. Det vil du lave nu. Nej. Nej, det Tyve. Hvorfor?
Nej, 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 nej. Luderkugle. 48 taks. Det er skæve. Ja. Tre i tone. Det er ikke meget pause, man får. Nej, nej, jeg tager på tre. Hold op med det. 32. 4. Nu er den op på 24. Han er op på 24 nu. Parti. Godt spillet. Tak. Thank you.
20. Thank you.
20 til Christian. 20. Hej til Søren. Thank you.
34.